Osman, vent lige. Osman. Osman. Osman, hurtigt. Ja? Jeg har glemt at lave lektier. Ja. Hvad er 3 gange 4? Det kommer an på så meget, jo. Du er ikke for klog, hva'? Nej, jeg er ikke for klog. Jeg er sådan tilpas klog. Det er ikke studenterhugen, der trykker, hva'? Nej, Jeppe, jeg går i folkeskole. Du er ikke den skarpeste kniv i skuffen, hva'? Nej, jeg er jo et menneske, Jeppe. Jeg er ikke en kniv. Det er godt nogle mærkelige lektier, du har fået for, hva'? Hvad mener du? Ja, alle de der spørgsmål med knive og studenterhuer og alt muligt. Det er ikke mine lektier, Osman. Jamen, søde Jeppe, skulle jeg så ikke hjælpe dig med din lektier først, og så bagefter kan du stille mig de spørgsmål der? Osman, du er godt nok ikke den sprødeste pomfrit i bakken, hva'? Du er ikke. Du er heller ikke den største kugle i isvaflen. Nå, drenge. Hvad skal I så lave i weekenden? Så lidt som muligt. Men det kommer jo ikke bag på nogen, Jeppe. Hvad med dig, Osman? Jeg skal lave en brudekjole. Ha, jeg vidste det. Osman, han er transmusvit. Det hedder transvestit, Jeppe, ikke? Mm. Og jeg tror, hvis det ikke er den brudekjole, er til dig selv, vel, Osman? Nej, det er til min søster, som skal giftes. Men altså, Osman, ja. Plejer du at lave brudekjolerne til din søsters bryllup? Nej, vi plejer slet ikke at have sådan noget halløj med til vores bryllupper. Vi plejer bare at grave et kæmpe stort hul, og så fylder vi brudeparret og brudepigerne og alle gæsterne derned. Men det vil min mindst smukkeste søster, den vil hun ikke have. Nej, hun vil gerne have et rigtigt bryllup. Ja, og så skal alle i familien pludselig lave alt muligt. Mm. Hvad skal de andre lave? Min mor skal for eksempel lave kagen, og så var der noget med nogen, der ikke kunne tåle flødeskum, så laver hun den nok med gedeost. Yeah. Og min far, han skal skrive bryllupssangen. Det bliver nok meget sådan noget. Meget en stil sådan med skrig. Det er meget hans måde at komponere på. Okay. Og min lillebror, han skal være DJ. Men vi har ikke nogen pladespillere, der ser det eller noget. Han synger bare nogle forskellige sange. Med Madonna og Justin og Bieber og alle mulige. Mm. Og Backstreet Boys. Backstreet Boys? Ja. Backstreet, back, alright! Oh my God, we're back again. Na na na. Now we're just making friends. Sæt dig ned, Jeppe, ikke? Oh my God, we're back again. Det er meget fint, men sæt dig ned, Jeppe. Au! Kom så, Osman. Jeg er Thomas Michael. Er du klar? Ja, kom nu. Nej, Osman. Det var et dumt skud, det der. Jamen, jeg skød jo lige, næsten lige ved siden af. Hey, drenge. Prøv lige at høre her. Jeg synes, at I skulle bruge resten af dagen på at lave en rigtig fin bryllupskjole til Osmans søster. Nå, synes du det? Er du blevet senere? Kom nu, Jeppe. Du kan godt hjælpe lidt til, ikke? Nej, det kunne jeg ikke, Pernille, for jeg hjælper aldrig nogen. Det er derfor, jeg er så sej. Men er så god nok, Pernille. Jeg hjælper aldrig nogen, Jeppe, og det er bare det, der er det mega fede ved ham. Eko. Okay. Eko. I kan enten vælge at lave bryllupskjole, eller at fremlægge jeres matematikopgaver. Skal vi gå ind og kigge på matematikken? Mm-mm. Okay, så du vælger altså at hjælpe os, mand? Mm-mm. Jeg vælger den tredje mulighed, som var DVD og kage. Ja, det gør vi. Bryllupskjole eller matematikopgaver? Hvad vælger du, Jeppe? Så vælger jeg at hjælpe os, mand. Ja, godt. Så er det en aftale. Ew. Er du sød, Jeppe? Tak for det, at du gider hjælpe mig. Du er virkelig en god ven. Knyt kebaben. Dejlige blomster. Jeg hader blomster. Nej, Jeppe. Se herinde, Jeppe. Det kunne altså godt se ud som, at det kan gå hen og blive rimelig svært der, var Jeppe? Hvad snakker du om? Det bliver da super nemt. Jamen, hvordan skal vi gøre, synes du? Du vælger da bare en kjole, og så går du op til kassen og betaler, ikke mand? Nej, Jeppe, jeg skal jo selv sy en, jo. Nå. Nå, det havde jeg lige glemt. Kan jeg hjælpe med noget? Ah!
Var der noget, jeg kunne hjælpe fruen med? Fruen? Altså, vi vil gerne kigge lidt på nogle af de der hvide. Hvad hedder de der, du har hængende? Brudekjoler? Ja, brudekjoler. Vi er for at kigge på sådan nogle. Nå, I skal holde bryllup? Mm. Ja, tillykke. Tak skal du have. Skulle jeg ikke bare tage din buttede veninde her med ind ved siden af, og så prøve lidt forskelligt på? Jo. Jo, det kan du. Det, jo. Det gør vi. Okay. Kom her. Hey. Så? Ej. Har du ikke noget i en anden farve? Et brudekjoler skal da være hvide. Jeg er bare ikke rigtig sikker på, at hvide det lige er så godt til hende. Vi prøver noget andet. Ja. Hæft. Kom. God idé. Jeg vil ikke være med mere. Du ser ellers rigtig fin ud, Jeppe. Tak. Ja. Har du ikke noget, hvor der ikke er så meget det der blomsterhalløje? Kom. Den er god, den der. Jeg kan ikke få luft. Det gør ondt. Jo, så prøv at tænke på, hvordan kjolen har det. Ja. Det skal være sådan en der. Det skal det altså. Ja, og du er sikker på, at vi ikke skal op i en lidt større størrelse? Så det er sjovt, når du siger det, fordi jeg synes bare, der er et eller andet, jeg skulle huske med størrelse. Noget med høj og lav eller et eller andet. Nej, jeg kan ikke huske det. Godt, jamen, så er der kun et spørgsmål tilbage. Kort eller kontant? Ja, hvad mener du? Jeg ved, at I skal have kjolen. Jo, ikke? Altså, er den gratis? Altså, koster den 0 kroner og 0 øre? Fordi så vil vi rigtig gerne have den. Ja, tak. Så vil vi godt bede om den. Men hvis den ligesom koster mere, et højere beløb af en eller anden slags, så skal vi ikke have den. Så ud med! Væk herfra! Jeppe, så du! Smut! Jeg tror altså ikke, den var gratis, Jeppe. Hold op, hvor bliver hun bare sur. Sådan en mukken rejeost. Nå, men vi kan da heldigvis bare lave en kjole, der er 1000 gange flottere selv. Ej, det tror jeg altså bliver svært, Jeppe. Nå, men jeg tror altså, vi kan lave en, som faktisk er 1 milliard gange flottere. Jeppe, det tror jeg altså er helt umuligt, fordi de var godt nok flotte i forvejen, de kjoler. Nå, men så lad os sige 1 million gange flottere. Vi skal bare have lavet en kjole, så vi slipper for det dumme matematik. Jeppe, Osman. Hey, Osman. Er det rigtigt, du skal til bryllup? Ja, jeg skal til bryllup. Jeg har altid drømt om at komme til bryllup. Okay, ja, ja. Altså, det er et rigtigt prinsessebryllup, ikke? Ja, ej, det er det. Jo, det er det vildeste prinsessebryllup. Ej, hvor lyder det bare fantastisk. Ja. Så, okay, jamen, så må du have en god weekend, ikke? Nej, også, men det er ikke det, du skal sige. Nej. Okay. så god jul, ikke? Nej, Osman. Altså, Osman vil gerne invitere dig med til brylluppet. Ej, hvor fantastisk. Ej, ja. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Wow. Ja, det må du nok sige, Osman. Ja, wow. Ja, behøver ikke sige det igen, vel? Tænk, at hun skal med mig til bryllup. Ja, tænk en gang. Wow. Ja. Det glæder mig altså rigtig meget til. Det betyder altså meget for mig, det gør. Ja, det er sjovt, fordi det betyder ikke noget for mig. Jeg vil bare slippe for matematik. Den dejligste pige på skolen, hun skal til bryllup med mig. Men du med dem, dans med mig hjemme. Ja, Osman. Men hun vil kun med, hvis der er nogle pæne kjoler. Så vi skal have lavet den kjole, ikke? Men det er helt glemt. Hvordan skal vi gøre det, Jeppe? Nå, vi vil gerne købe nogle stoffer. Må jeg godt lige høre dig sige det igen? Ja, det vil jeg godt. Vi vil gerne købe nogle stoffer. Hæ? Og det er ham, der betaler. Det er mig, der betaler. Osman? Ja? Du lige kom herhen. Kan du komme herhen? Osman, vil du sige, at jeg er en god eller en dårlig købmand? Så vil jeg nok vælge, at du er en rigtig god købmand. Nemlig. Og en god købmand sælger ikke stoffer. Nej, det gør han i hvert fald ikke. Kan I komme ud? Kan I så komme ud? Kan I komme væk? Dumme børn! Kan I komme ud, bliver der sagt? Kan I høre noget? Lad være at stå på ørerne!
nu bliver det lige pludselig besværligt. Jeg mener, det skulle være nemt. Det er nærmest mere besværligt end matematik. Ja, men vi skal altså lave den kjole, Jeppe, fordi ellers er jeg bange for, at min kæreste, hun ikke gider komme til brylluppet og alt muligt. Osman? Ja? Hvad var det nu for en farve, sådan nogle brudekjoler, de skulle have? Hvid? Nemlig, Osman. Det er lige præcis sådan noget stof der, vi har brug for, Osman. Det er perfekt til at sy brudekjoler af. Er det der? Ja. Kan du så fise op og hente det, Osman? Men Jeppe, der er altså mega langt op. Osman, vil du gerne have din kjole eller ej? Jeg vil gerne have den. Så skynd dig. Gå. Så bliver jeg over her. Få nu lidt fart på. Oh, ja. Der var lidt glat herop. Skynd dig lidt. Jeg skal nok skynde mig, Jeppe. Så må jeg hellere lade være spildtid med at holde ordentligt fast. Skynd dig nu lidt. Altså langsom. Så går jeg bare lige herover og sætter. Der er lidt glat. Det er altså lidt glat her. Få nu lidt fart på, din langsomme en. Jeg skal nok skynde mig, Jeppe. Jeg bare lige lade være med at holde fast. Nej, i pladsen. Jeppe! Det er jo galt i mit hoved, mand. Det går. Jeg kunne tyde mig godt nok lige ondt. Det gamle hoved, det. Nå, det er jo på tide også, mand. Det er jo galt, mand. Så. Kan du så give mig det der stof? Hvor er du langsom. Kom så. Vi har ikke hele dagen. For del. Jeppe. Kom nu i svingninger også, mand. Du har bare ondt i hovedet. Osman, ja. Nu skal jeg bede om det, som man kalder absolut ro. Absolut tystnad. Men Jeppe, nu kommer jeg i tanke om noget med min søster, som jeg skal sige til dig. Osman. Og det er min store søster. Osman, det du laver der, det er ikke ligefrem det, jeg kalder absolut ro. Absolut tystnad. Det er bare vigtigt, at du forstår min søster. Osman. Og syg! Tada! Jeg kan ikke rigtig se noget, Jeppe. Osman, fjern stoffet. Sådan. Wow, den er rigtig flot. Det er nemlig lige, hvad den er, Osman. Wow. Mega wow, Osman. Ja. Kom. Ej, Jeppe, altså, den er så flot. Ja, det er. Ej, den er ja, altså mega er flot. Total wow. Nej. Nu kan jeg huske det. Hvad kan du huske? Det, som jeg har glemt hele dagen. Hvad? Det med min grimmeste søster, det der er med hende, det er, hun er mega høj. Nej. Ja, nej. Så er kjolen jo for lille. Ja, den er mega meget for lille. Den er ikke for lille. Den er mega wow. Det var vi enige om. Den er også mega wow, Jeppe. Og mega lille. Jeppe, vi kan ikke bruge den. Så, Jeppe. Rolig nu. Jeppe, rolig nu. Jeppe, den er stadig flot. Den er jo flot. Ja, den var rigtig flot. Ved du hvad, det var rigtig godt flot lavet. Den er ellers godt nok dejlig ham, Jeppe, hva'? Så, Jeppe. Hvordan gik det egentlig med det der bryllup, var også mand? Det gik fint nok. Det endte op med at blive så lidt, som det plejer. Du ved, med et hul i jorden og sådan noget. Ja, jeg troede, det skulle være sådan stort et med kjole og gaver og kage og alt muligt. Det var også meningen, men det min fars sang der, som han havde skrevet, den gik lidt galt. Den blev mega hyldeagtig. Det gik sådan lidt... Så et hul i jorden, det ved man jo, hvad er. Ikke, Jeppe? Jeg har faktisk nogle billeder, vil du se?
Her er min kæreste, hun var med til brylluppet. Hun står med geddeostkagen, min mor har lavet. Og her, og løber hun så hjem. I raseri. Hvorfor løber hun hjem? Det ved jeg ikke, men hun råbte sådan, Osman, jeg er rasende. Så har jeg ikke set hende siden. Så det er jo godt nok jo. Ja. Der er godt nok en mærkelig familie, Osman. Ja. Jeg ved det godt, de er lidt spøjse. Vil du være Jeppe? Min onkel, ham med træbenet, ikke også? Jamen, han er lige blevet skilt, og han skal snart giftes igen. Og ved du hvad? Han siger, at næste gang skal det bare blive mega fantastisk bryllup. Rigtig flot og sådan noget, ikke? Så har jeg så lovet ham, at jeg vil spørge dig om noget. Om du... Glem det også, mand. Om du ville måske ville overveje at hjælpe ham med at sy hans jakkesæt. Glem det også, mand. Det er også så flot, det du lavede. Også, mand. Glem det. Jeg er færdig mod branchen. Forever. Kunne du lukkes til måske bare at sy en skjorte? Nej. Hvad med bare bukserne? Glem det, bliver sagt. Hej, Jeppe. Vi ses i morgen. Nej.